Sunes historie om kongen og dragen. Sune elsker historier. Historier om ekspeditioner ud i rummet. Eller om ubåde, der opdager hemmelige skibsvrag med fantastiske skatte. Han kan også godt lide de der gamle historier om modige børn, der følger efter farlige skurke og til sidst opklarer forbrydelsen og finder den forsvundne diamant. Over på biblioteket er der rigtig mange bøger. Flere end Sune kan tælle. Måske 10.000 eller endnu flere. Problemet er bare, at det er næsten umuligt at læse bøgerne. I hvert fald for Sune, for han har nemlig ikke lært at læse endnu. Men han kan forestille sig alle de spændende historier og eventyr, der ligger gemt inde i dem, men som ikke er til at få ud. Altså, med mindre der engang imellem kommer en mor forbi, der kan læse lidt højt. Eller en far. Eller en tante eller sådan noget. Men det gør der bare ikke sådan vildt tit, synes han. Så for det meste sidder Sune bare og kigger i bøgerne. Selvom han ikke kan læse alt, hvad der står, kan han godt lide at bladre rundt i bøgerne, så han får små vindpust i ansigtet. Og det lugter også godt af papir, når han bladrer, og linjerne med tusindvis af uforståelige ord og bogstaver flyver forbi. Og en gang imellem kommer der også et billede forbi. Og så stopper han op. Han øver sig på at læse de ord, der står ved siden af billederne. Et slot. Og så forestiller han sig, hvad historien handler om. En konge. Sune forestiller sig, at der boede en konge på slottet. Men han boede der helt alene, for det eneste, der betød noget for ham, var hans kongekrone af guld. Tænk, han havde brugt alle sine sparepenge på at købe 1 krone. Og nu havde han ikke råd til en eneste kammertjener til at fyre op i kaminen. Så kongen frøs, og var i øvrigt også blevet pænt sulten efterhånden. Han tænkte på fine kager med frugt og saftige stege. Hvem der bare kunne lave mad, sagde kongen. Men det kunne han ikke. Og hvem der bare kunne læse, tænker Sune, og bladrer videre i bogen. En drage. Sune forestiller sig, at der boede en drage nede i slottets kælder. Nej, ikke sådan en vild drage. Mere en sjov drage. Ja, sådan en der. Sune bladrer og leder efter flere ord, han kan læse. Et bål. Dragen havde nok været spejder engang, og derfor var den vildt god til at tænde bål, og den havde alt, hvad der kunne opdrives af duelighedsmærker inden for ild. Og så lavede dragen i øvrigt en forrygende gorgonzola-pizza, der var bedre end selv den bedste pulled pork burger, man kunne købe for penge. Men selvom dragen ikke så sådan rigtig farlig ud, så havde den ingen venner. Alle flygtede, når de så den, af bare skræk for at blive et. Så dragen fik ikke en chance for at sige hej, eller kan du lide pizza? Og nu boede den helt alene nede i slottets kælder. Is. Det er et af de ord, Sune godt kan læse. Han tænker, at selvom kongen var en fattiglus, kunne han godt have en masse is, både som isvafler og på pinde.
Men der var så koldt på slottet, at han fik ondt i panden bare at tænke på at spise dem. Og så var kongen også bange for, at der skulle komme fedtfingre på hans fine kongekrone. Og hvad var nu det? En lugt. Kongen opdagede en lugt, han ikke kendte. En dejlig lugt. Han gik ned ad trappen, og nu kunne han også mærke, at der blev varmere på fødderne. Herligt, tænkte han. Måske er der alligevel en kammertjener, der har tændt op hernede. Men det var der ikke. For da han kom helt ned i kælderen, mødte der ham et uhyggeligt syn. Der foran ham stod en stor grøn drage i et flammehav af ild og lavede pizzadej. Kongen skulle lige til at løbe sin vej, men så kunne han godt mærke, at hans mave rumlede. Så farlig synes han heller ikke, den drage så ud. Og pizzaen lugtede i hvert fald virkelig lækkert, tænkte han. Kan du lide pizza? Spurgte dragen. Jo, han kunne nok godt spise lidt pizza, uden at hans fine kongekrone blev fedtet. Sune forestiller sig, at kongen og dragen blev venner. Kongen lærte at vaske op, for selvom dragen var god til at lave mad, var den et forfærdeligt rodehoved. Kongen blev så glad for dragen, at den fik lov til at låne hans kongekrone. Og kongen fik lov til at låne dragens hale. Hvad for noget? Sune kigger op fra sin bog. Hale, lyder det igen. Det er Frederik, der også øver sig i at læse. Men han læser en bog om hunde. Sune kan ikke lade være med at grine. Ja, god idé. Kongen fik lov til at låne dragens hale. Og hvis han skulle være helt ærlig, synes han også, at kongekronen klædte dragen bedre. Wow! Sune kan allerede læse ret mange ord, synes han. Han kan for eksempel læse mor og drage. Han kan også læse konge og krone. Og så kan han læse kongekrone, hvis de to ord er sat sammen. Det er altså et ret langt ord at kunne. Han har også lært at læse pizza og ubåd, tante, måne, raket, diamant, far og slut.